Er du i færd med at vælge en kandidat inden IT til dit selskab? Jeg har den perfekte løsning for at hjælpe dig at finde det rette talentet fra Polen. Denne tilnærming sparer dig ikke bare for tid og penge, men eliminerer også behovet for at oprette et selskab her, slik at du får fuld ejerskab over kandidaten, som vil jobbe eksklusivt for dig. Hej, jeg er Alessandro Lombardi fra IT Selecta Recruitment. I over 8 år har jeg støttet selskaber som dit i jagten på det rette talentet. Vort aktive talentmarked har et bredt udvalg af højt kvalificerede kandidater, som snakker engelsk og er vant til at jobbe med internationale kunder. Vi vælger nøje ud højt niveau kandidater, ingeniører og ikke bare programmerere, som viser kritisk tænkning. Vore IT-udviklere regnes som det 3. bedste i verden ifølge HackerRank, og kundene vore elsker at jobbe med vore IT-kandidater. For at finde ud mere, her er hvad kundene vore mener. Ønsker du de samme resultater? Tag kontakt med mig for en gratis konsultation for at finde ud, hvor mye du kan spare ved at vælge samme niveau af talenter, som du leder efter i dit eget land og i Polen. Du vil opdage, at samarbejde med os kan spare dig både tid og penge. Vil du vide mere? Tag kontakt med mig i dag for at bestille din gratis konsultation.